Jeg har ligesom 2 fremtidsplaner. Den ene, det er døden, og den anden, det er at komme ud igen. Og alt efter hvor lang tid jeg skal sidde, så ved jeg ikke rigtig, om det bliver døden, eller om det bliver ud igen. Det her, det er sikringsafdelingen. Der modtager vi folk, hvis de er for farlige til at være på en almindelig psykiatrisk afdeling. Og det første, de ser, det er i den her lukkede gård, hvor der er net. Og det virker som regel, som om patienterne falder til ro. Dem, vi har her, må ikke kunne stikke af. Det er der heller aldrig nogensinde nogen, der har gjort. De retspsykiatriske patienter, de behandles ikke som mennesker. Det er åbenbart noget, man har fastslået, at de ikke er. Eller det vil ikke være godt for dem at blive behandlet som mennesker. Dette er sikringsanstalten i Nykøbing Sjælland. Her sidder landets 30 farligste fanger indespærret på ubestemt tid. Ja. Jeg skal besøge John Ruben Kohlhoff. Ja, gå bare med, når døren bliver grøn. Værsgo. Vi besøger første gang den indespærrede John Ruben Kohlhoff i august 1999. Gennem de næste måneder vil vi følge hans tilværelse på sikringsanstalten og prøve at finde ud af, hvorfor han i dag hører til blandt landets farligste fanger. Jeg er en meget sjov barndom. Der er nok 4-5 år. Det var egentlig mit liv blev spoleret. Så meget kan jeg sige. Det er min storebror og mig. Jeg er sgu ked af, at jeg hældte kogende vand over ham jo. Men det var altså ikke uden grund, jeg gjorde det jo. Han havde så trods alt gennemtid mig. Men jeg fortryder alligevel. John Kohlhoff har fået en såkaldt anbringelsesdom på ubestemt tid, fordi han har hældt kogende vand over sin bror og stukket sin stedfar med en kniv for 6 år siden. Ja, det synes jeg ikke er så lang tid siden, men det husker jeg egentlig godt. Jeg er da ikke ret gammel, det er i hvert fald 9 år måske. 8-9 år. Jamen, jeg kommer jo til at tænke på friheden, når man ser sådan en billede. Altså, jeg har jo altid været frihedsmenneske og har godt kun lide friheden. Så når man sidder her på sikringen og ikke ved, hvornår man kan komme ud, så er det altså virkelig noget lort. John er vokset op i Vordingborg i Sydsjælland. Hans mor fortæller, at han ofte havde et anspændt forhold til sin far, som endte med, at faren brugte vold. Nu skal jeg da heller ikke gøre hans far til en bussemand, men jeg kan da også indrømme, at John og jeg har da også haft vores sammenstød. Men det kunne måske være en gang på en måned. Hvorimod det med hans far, det var næsten dagligt, de var uvenner. Godt nok et par gange, hvor han, jeg ved ikke om det var et par, eller det var flere gange et par, at han har fået et dragt pryl, ikke? At han har slået hårdt. Men andre gange har det jo ikke været altså rigtig hårdt, vel? John er 16 år, da hans forældre i 1993 går fra hinanden. Moren flytter året efter sammen med Tommy Nikolajsen. Johns nye stedfar vil opdrage på sin stedsøn. Et optrin om en sodavand får katastrofale konsekvenser. Jeg har taget den sidste sodavand til maden. Og det var måske for at provokere ham lidt, jeg havde gjort det, hvis jeg så skal være ærlig. Fordi han var altid den, der tog det hele. Så opdager jeg så, at den sidste sodavand er væk. Og så kalder jeg ham et egoistisk svin. Og så bliver han skidesur og rejser sig, så stolen vælter ind i stuen og kommer gående ud mod mig med tunge skridt. Og siger, nu får jeg kraftedeme. Og så siger nu får jeg kraft med tæsk, ikke også? Og han er jo murarbejdsmand, og jeg var en splejs dengang, så jeg kunne ikke have gjort en skid. Han har haft en dårlig dag.
Så måske kan det jo også godt være, at han har været bange for mig. Og så tog jeg en lille køkkenkniv og gik over mod køkkendøren. Jeg håber, jeg kunne nå at komme ud, men han nåede så at indhente mig. Og så tog han fat i mig i højre skulder med hans venstre hånd. Og så drejede han mig rundt, så jeg så hans højre hånd var knyttet. Det fortsatte ude i køkkenet. Og så ville jeg gå hen og snakke med ham derhen, og så vendte han sig om og stak en kniv i maven på mig. Og det hele det gik simpelthen så stærkt, så jeg ikke opdagede hverken der var sket eller noget som helst. Og så vristede jeg mig løs og løb alt, hvad jeg kunne ned igennem kælderen og kravlede ud gennem vinduet. Og jeg er sgu ked af, at jeg har gjort det, fordi jeg skulle have løbet hen imod døren, i stedet for at gå hen imod døren. Så har han ikke noget at indhente mig. Og så har jeg været fri for at stikke ham ned. Jeg er meget ked af, at jeg har stukket ham ned, for jeg elsker sgu manden. Hvis man skal have sådan den straf, han har fået der, så burde de jo hjælpe ham i stedet for, at man bare anbringer en, og så sker der ikke mere. For det er der realiteten ikke sket. Tværtimod, så er det ligesom om, at det er bare, de kan sejle deres eget sø. Nogle gange så drømmer jeg om, at det sker igen. Og så kan jeg høre kniven gennembore min stedfars kød. Så vågner jeg. John bliver ikke idømt fængselsstraf for sin handling. Han er en af de 1444 danskere, som i dag er dømt til behandling på ubestemt tid. De såkaldte retspsykiatriske patienter. Antallet af tidsubestemte domme er steget så kraftigt, at der gennemsnitligt hver dag dømmes en dansker til psykiatrisk behandling på ubestemt tid. Sten Borberg er administrerende overlæge på det psykiatriske hospital Fjorden i Roskilde. Han er modstander af de tidsubestemte domme, men alligevel skal han være med til at afgøre fremtiden for de retspsykiatriske patienter. Retspsykiatriske patienter bliver jo udsat for noget, som jeg mener er utrolig umenneskeligt, nemlig en tidsubestemthed, som ingen af os i virkeligheden ville være i stand til at bære. De behandles ikke som mennesker. Men det er åbenbart noget, man har fastslået, at de ikke er. Eller det vil ikke være godt for dem at blive behandlet som mennesker. Ikke desto mindre er antallet af kriminelle, der på denne måde får domme på ubestemt tid, femdoblet på 18 år. I 1980 havde 300 kriminelle en tidsubestemt dom. I 1998 er tallet steget til 1.444 mennesker, som har fået en tidsubestemt dom til behandling hos psykiatere som Sten Borberg. Jamen det er da en rædselsfuld situation. Jeg føler mig dybt uhæderlig. Også fordi jeg skal deltage i noget, jeg mener er umenneskeligt. Baggrunden for at erklære kriminelle som John for sindssyge er en mental observation. Her på Retspsykiatrisk Klinik i Middelfart bliver samtlige mentalobservationer af kriminelle i Fyns Amt foretaget af psykiater Jens Schmidt. Det klassiske begreb, det er realitetstestningen. Hvis man mod alle kendsgerninger bliver ved med at fastholde den samme idé, uanset hvad man får at vide, der taler imod den idé, så er man derhenne, hvor man taler om en brist i realitetstestningen. Og det er det helt klassiske symptom på sindssygdom. For første gang på tv kan vi vise, hvorledes en mental observation foregår. Denne mand har begået røveri og gentagen personfarlig kriminalitet. Psykiater Jens Schmidt skal efter mentalobservationen afgøre, om han mener, manden er sindssyg eller normal. Har du nogle problemer med sådan disciplin i skolen? Jeg tænker på lærere. Ja, det havde jeg nok. Jeg havde nok lidt svært ved at indordne mig under de der autoriteter. Så det gik bedst, når du selv fik lov at bestemme? Ja, det gjorde det. Har du stadigvæk svært ved autoriteter? Ja, lidt har jeg. Det stadigvæk? Jeg har det stadigvæk, ja. Ja. Jeg har været på kant med loven og sådan noget flere gange. Har du været i militæret? Ja, det har jeg. Jeg var i kamptropperne. Da du bliver hjemsendt, hvad giver du da så til? Allerede inden da, der har jeg jo snuset lidt til rockerne, jo ikke? Der startede jeg allerede med som 14-15 år, jo ikke? Altså allerede dengang var jeg jo i konflikt med loven, jo ikke? Altså der var jeg også, ja. Så der var nogle gange, man blev anholdt og sådan noget der, hvor så var man lige glad, jo ikke der. Ja, det er nærmest som om, det er noget vold.
Ja, jamen det var det også. Det var det også. Altså, det er hærværk også, ikke der? Altså, hvor man gik fuldstændig græsat et eller andet sted, hvor man var sådan en 20 mennesker der, ikke? Der havde samme mærke på ryggen, ikke der? Så styrer man det helt uholdende, og var der nogen, der sagde noget, jamen, så fik de jo nogen på hovedet. Ja. Så begyndte jeg jo at ryge hash i stedet for, jo. Så begyndte du med at ryge hash? Ja. Og det er nok... Det vil jeg nok sige i dag, når jeg kigger tilbage, så er det nok den største fejl, jeg har gjort. Det er det. Det har været lidt blandet misbrug, ikke der? Altså, jeg har ikke kun været hash, jo vel. Der har været nogle ting inde i det, hvor jeg har taget nogle piller og sådan noget, men så kom jeg så ind i misbrug med speed jo på et tidspunkt. Ja. Men altså, piller, der er jo nærmest alt det ædende. Ja, det vil jeg nu sige, ikke? Altså, bare de sagde, at det var noget, der virkede, ikke? Ja. Altså, så var jeg jo med på den, jo, ikke? Så. Ja, du har også nogle konflikter med politiet. Ja, tak skal du have. Der havde jeg godt nok. Hvis du så en betjent på gaden, var det nok til at... Det var nok til at få mig til at føle mig provokeret. Ja. Så det er jo ikke... altså, nu kan jeg se tilbage i bagspejlet. Det er ikke særlig sjovt at gå og have det sådan. Nej. Vel, for der ødelægger du også en masse ting for dig selv, ikke? Ja. Så... For du har ikke skulle i håndjern. Hvad? Du har ikke skulle i håndjern. Jo, det har jeg. Det har de været meget med, at jeg skulle i håndjern hver gang. Nå, der var måske også trusler med. Ja, der var trusler med, ja. Det var der. Efter mentalobservationen læser psykiateren den kriminelles akter og når så frem til en samlet konklusion. Vi har bedt psykiater Jens Schmidt vise os, hvor i mentalobservationen han mener, man kan se, om den kriminelle er sindssyg eller normal. Men det er jo ikke sådan beskæftigelse. Nej, det var så snittet regnet ud. Altså lige bestemt her hæfter jeg mig ved den mere følelsesmæssige reaktion, han kommer med. Den måde, han reagerer på, hans grin eller smil, hvad man nu skal kalde det. Så det var så snittet regnet. Ja, det var så snittet regnet ud. Specielt også lige her omkring, kan man se, at hans kropsholdning, at den er ikke normal. Altså, han har en vis distance til den, han taler med. Det var det også, altså. Det var det jeg kan ikke skjule på. Det var vold og altså... Ja, hvad skal man sige? Hærværk også, ikke der, altså. Gik fuldstændig græsat i et eller andet sted, hvor man var sådan... Altså, noget af det, jeg har hæftet mig ved det, han nu lige har sagt, det er, at han beskriver, at han er ligeglad. Og så taler han videre om stofmisbruget, som jo er centralt, og en beskrivelse af, hvordan han reagerer på stoffer, at han for eksempel bliver voldelig. Og nu er det Hassan ryger, og der forventer man ikke voldsreaktioner på has, hvis man ellers er et sundt menneske. Så de siger også noget om, at på det tidspunkt, der er han begyndt at blive syg. Ja, så begyndte jeg jo at ryge hash i stedet for, jo. Så begyndte du med at ryge hash? Ja, og det er nok... Det vil jeg nok sige i dag, når jeg kigger tilbage, så er det nok den største fejl, jeg har gjort. Hans måde at udtrykke sig på er faktisk påfaldende ens, når han fortæller om sine oplevelser med politiet, som er noget voldsomme, og når han så fortæller om sin fremtid. Der er ingen nuanceforskelle. Det lyder helt dagligdags almindeligt begge dele, selvom det emnemæssigt er meget forskelligt. Hvis du så en betjent på gaden, var det nok til at... Det var nok til at få mig til at føle mig provokeret. Ja. Og efter interviewet er man jo klar til at stille diagnosen, som er skizofreni. Ja. Og derfor vil jeg anbefale en behandlingsdom. Og det betyder, at du skal være i behandling. Ja. Og du skal holde dig fri af stoffer. Ja. Hvordan kan du fastslå efter en times undersøgelse, om mand er sindssyg eller ej? Det kan jeg heller ikke altid på en time. Men der kan jo være så mange oplysninger i forvejen. Plus det, at man får et meget klart indtryk. Og det vil sige, at man bruger den tid, det tager for at komme hele vejen rundt.
Det kan da forekomme, at man tror, at et menneske er sindssyg uden at være det. Men i langt hovedparten af tilfældene, så passer det jo. Mentalobservationen af John tog flere uger, før psykiaterne endte med en diagnose, der sagde, at John har en såkaldt infantil, altså barnlig grænsepsykose, som kan udvikle sig til skizofreni på et senere tidspunkt. Vi besøger John igen i efteråret. En kvindelig medindsat har slået ham, og han har slået igen. Læge Gert Petersen vil tale med ham. Hej John. Hej Gert. Skal vi snakke sammen i dag? Ja. Hej. Du vil snakke med mig? Ja. Hvad var det, der skete den anden dag? Der sker det, at hun sidder og piller i min hår, og så siger jeg til hende 3 gange, at skal hun ikke gøre den 3. gang, der slår mig med knytnæve lige i tændingen. Ja. Og så slår jeg tilbage prompte. Ja. Med det samme. Altså, jeg ikke har tænkt over det. Det er ikke tilladt at slå igen. Jeg finder mig i at blive slået. Det var selvforsvar. Men du kan jo komme ud for situationer, hvor det er meget alvorligt. Nej, jeg tror sgu ikke. Jeg er ikke slagsbror eller noget. Nej, men du har en dom. Ja, det er jo. Men jeg ligger 6 og 7 år tilbage. Ja. Så det burde de snart glemme lidt om det der. Ikke blive ved med at køre rundt i det samme. Jeg synes, det er for lærligt. Min familie har tilgivet mig, så skulle den psykiatrien fandme også kunne. Jamen, vi har pligt til at behandle dig. Men det bliver jeg jo også. Indtil du ikke er i risiko for at gøre det samme en gang til. Det var også selvtægt, det du gjorde dengang. Og også det, jeg gjorde dengang her med Thijs, det var ikke selvtægt. Det var selvforsvar. Jeg mener, at du har nogle syge forestillinger om, hvordan verden hænger sammen. Nej, det har jeg ikke. Du kan lade mig tage en psykologisk test, og se, hvad den siger. Og den viser, at jeg ikke er psykotisk. Personalet mener heller ikke, at jeg er dårlig. Det tør du ikke. Du er bange for, at den siger, at jeg er normal for helvede. Hvad har du så at hænge hatten på? Jeg har det at hænge hatten på, at jeg kan jo skrive, hvad du har sagt. Hvad har jeg sagt, som er forkert? Og det er nok. Hvad har jeg sagt, som er forkert? Hvad har jeg sagt, som er forkert? Ja, jeg mener blandt andet det, du siger om, at du har ret til at gøre gengæld, at slå igen. At det er en syg tanke. Jamen, så skal hele min familie indlægges for helvede. Der er ikke nogen i min familie, der vil tage imod øretæver. Jeg kender ikke din familie. Jeg prøver på at behandle dig. De idéer, du har. Det må jeg have haft hele mit liv. Ja, det ved jeg godt. Men efter min mening har du også været syg hele dit liv. Ja. Du er dum at høre på, Gert. Du er helt vildt dum at høre på. Så vidt jeg ved, har du været syg, siden du var barn? Ja. Hele siden fødslen, du. Ja, det er lige ved. Ja. Jeg synes ikke, at du er tjent til at komme ud herfra, når du har sådan nogle tanker om at måtte gengælde. Nå, men så skal jeg være på livstid. Nej, det skal jeg ændrer ikke den tanke. Nej, det har ude i samfundet slår folk på hinanden hver dag. Ja, men det er sindssygt. Og du skal ikke lave mig om til en idiot, der bare sidder og nikker ja til at få tæsk. Det sindssyge, det er, at du mener, der er berettighed til at gøre det. Det er jeg jo. Mm-hmm. Ja, men lad os bare stoppe den samtale her. Men du må godt gå ud af døren, ja. Ja. Hvordan er John efter 6 år som psykiatrisk patient endt blandt landets farligste kriminelle? Historien bringer os tilbage til Vordingborg. Den 2. marts 1995 bliver den 17-årige John tiltalt her i Vordingborg byret. På grund af sin unge alder ville han normalt få mellem 1 og 2 års fængsel, men dommeren har en anden afgørelse til John. Ja, det var jo ikke særlig spændende at se sin søn sidde som den anklagede. Men han havde jo gjort nogle dumme ting, som han skulle straffes for. Det var jeg jo godt klar over, at han skulle.
Men jeg var ikke klar over, hvilken straf han fik. Og jeg var heller ikke klar over, hvad den straf, han så fik, den indebar. På baggrund af mentalobservationen får John en anbringelsesdom. Han skal spærres inde på et psykiatrisk hospital på ubestemt tid, fordi han er erklæret sindssyg i gerningsøjeblikket. John kommer først ud, når psykiater og domstole mener, han er færdigbehandlet og ikke til fare for andre. Jeg tænkte jo, det var... Jeg tænkte, hvad har jeg gjort? Efter retssagen bliver John indespærret her på Amtshospitalet i Vordingborg. De psykiatere, der har behandlet John, har ikke ønsket at medvirke i dette program, og først efter, at vi kontaktede ledelsen i Storstrøms Amt, kunne vi få et interview med hospitalets administrerende overlæge. Ledelsens betingelse er, at vi ikke spørger til Johns konkrete sag. Det med anbringelsesdommen, de har som udgangspunkt en psykisk sygdom, og der er det jo en almindelig humanitær tankegang at sige, at de er bedre placeret på et hospital, end de er i et fængsel. Hvorfor? Fordi de har en psykisk sygdom, som man kan forsøge at behandle på. At syge mennesker skal være på et hospital og ikke i et fængsel. Han kunne simpelthen ikke klare at være derovre. Han sagde, der var ikke noget at lave. Der var ikke andet end mennesker, der gik op og ned ad gangen hele tiden. Nogen råbte, nogen græd. Og nogle, de så hverken til højre eller venstre og levede i deres egen verden. Og det kunne han ikke rigtig klare. Men når han så havde været hjemme på besøg, så var det ligesom, at så havde han lidt at stå imod med. John har fået indtrykket af, at hvis han opfører sig ordentligt, kan han komme hjem. Efter 1,5 år tyder alt også på det. Overlægen på afdelingen mener på dette tidspunkt ikke længere, at John er psykotisk. Hun lader ham være uden medicin og giver ham 3 timers frihed om dagen, hvor han kan være hjemme hos sin familie. Overlægen anbefaler, at John skal over på en mildere dom. Hun dikterer. Det vil lette en langsom udslusning, som vi selvfølgelig vil gennemføre langsomt og under fortsat kontrol og behandling. Men det er ikke kun lægen, der støtter John. Som andre retspsykiatriske patienter får han en bistandsværge, der skal vejlede ham i juridiske spørgsmål. På daværende tidspunkt, der var John meget motiveret for at få en uddannelse. Han var meget motiveret for at komme på VUC, Voksenuddannelsescentret i Vordingborg. En mulighed, han jo ikke havde som med en anbringelsesdom. Og jeg var fortrøstningsfuld, da jeg har en overlæge i ryggen, der anbefaler en ændring. Byretten giver John medhold. I kendelsen står der: Det lægges efter overlæge Annelise Bildes erklæring til grund, at John Ruben Kohlhoff ikke længere er psykotisk, og at en fortsat langvarig indlæggelse ikke er befordrende for en bedring af hans tilstand. Men John har kun udsigt til frihed i kort tid. Anklagemyndigheden kærer 14 dage efter til Østre Landsret. Og der taber vi desværre i landsretten. Der falder Johns verden sådan set helt omkuld igen. Og han bliver håbløs, modløs og ligeglad med det hele. John skal altså fortsat være spærret inde på Amtshospitalet. Landsretten bruger en erklæring fra Retslægerådet til at fastholde John. Retslægerådet skriver, uden nogensinde at have set patienten, at selvom der ikke er åbenlyst sindssygelige symptomer ved klinisk vurdering, så har John ikke været behandlet i tilstrækkelig lang tid til, at hans dom kan ændres. Vi bad Sten Borberg vurdere Retslægerådets erklæring om John. Han har faktisk kørt meget fint i 1,5 år. Og så bliver det forelagt for Retslægerådet, om han kan komme ud nu. Og så kommer der en dunkel besked om, der er ikke gået lang nok tid. Og der må hans reaktion jo blive, sådan som han er skruet sammen. Men
vel også, hvis han var normal, jamen hvor lang tid skal der gå? Jeg tror, at særligt altså, når man nu ikke er psykisk rask, så må det blive endnu værre, end hvis vi andre støder på sådan en besked. Og dermed får han jo også opfattelsen af, at det egentlig er ligegyldigt, hvordan han opfører sig. John begynder at true personalet efter afgørelsen. Det bliver besluttet, at han skal skifte afdeling. Men overlægen på den nye afdeling kræver ifølge journalen, at hun først vil modtage John, når han er i behandling med medicin. Så kan man så spørge sig selv, hvorfor hun bad om det. Vedkommende overlæge kendte ikke John, kender kun John via journalen. Men som sagt, det var et krav. Det er sådan, at jeg som udgangspunkt synes, at de patienter, jeg har i behandling, dem vil jeg selv have set. Og det håber jeg, at også andre vil. Brugen af tvangsmedicin på de psykiatriske hospitaler er steget de senere år. I 1997 bliver John første gang tvangsmedicineret. Lægerne her på Vordingborg Amtshospital tvangsmedicinerer på dette tidspunkt mere end dobbelt så meget som gennemsnittet af landets psykiatriske hospitaler. Antallet af tvangsmedicineringer på Vordingborg Amtshospital er næsten 8-doblet på 5 år. I 1992 var antallet af tvangsmedicineringer således 106. I 1997, hvor John for første gang blev tvangsmedicineret, er antallet 829. John klager over, at medicinen giver ham kraftige bivirkninger som rysteture og hallucinationer. Det er jo problemet med medicinen, specielt specielt de ældre typer medicin. Som Serenase for eksempel. Som Serenase, som Citronol og Trelafon. At de kan godt i høje doser give nogle bivirkninger, som er meget ubehagelige for patienterne. Og det du fortæller om, det kan jo sådan være rysten på hånden, det kan være muskelstivhed, det kan være en indre uro, det kan være sløvhed, og der kan være andre ting. Lægerne har øget tvangsbehandlingen. Ikke fordi det er den bedste behandling, men fordi der ikke er personale nok. På Vordingborg Amtshospital mangler konstant mellem en tredjedel og en fjerdedel af lægerne og lige så mange plejere, og det går ud over patienterne. Så bliver de jo lidt overladt til sig selv og bliver dermed dårligere. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver de så dårlige, at man må sige, så er magtanvendelse nødvendig. Og det er tvangsmedicinering? Det kan være bæltefiksering, det kan være beroligende indsprøjtninger, det kan være tvangsmedicinering. Fordi man ikke har tid til at tale med folk? Fordi der ikke er tilstrækkelig tid til det. Overlægen sætter Johns medicindosis i vejret. John klager over dette til patientklagenævnet og får medhold i, at lægen ikke måtte øge tvangsmedicineringen. I afgørelsen står der: Nævnet finder, at betingelserne for at øge dosis ikke var til stede. Hvis de finder, at grundlaget ikke er til stede, så siger de det. Jeg har ikke oplevet patientklagenævnet, der siger, at det var forkert. Nej, men hvis man siger, at der ikke er noget grundlag for at gøre det, må det vel også være det samme, som at det er forkert at gøre? Ja. Nej, det er ikke det samme efter min bedste mening. Hvad er forskellen? Jeg vil sige, at efter min mening, så har patientklagenævnet ikke altid mulighed for at sætte sig tilstrækkeligt godt ind i tingene. Lægerne på Vordingborg anerkender altså ikke hver gang patientklagenævnets evne til at afgøre sagerne. Og hvis patientklagenævnet ikke tillader tvangsmedicineringen, har lægerne andre metoder, de kan bruge over for patienten. De tager Johns friheder fra ham. Så må jeg så sige, så er der ikke andet tilbage end at sige, så må vi passe på dig på en meget konkret måde, nemlig at du er bag en låst dør. Hvordan tror du, det virker på patienten? Det er dybt frustrerende. Patientklagenævnet afgør altså, at John ikke skal øges i tvangsmedicinering, hvorefter lægerne tager frihederne fra ham. Patientklagenævnet henstiller desuden, at der skal påbegyndes samtaleterapi for at behandle John. Men på trods af henstillingen sker dette ikke. Vi viste gennemgangen af Johns sag til psykiater Henrik Rindum. Det er ikke hensigtsmæssigt at gøre en patient, som er i tvivl om sin egen fremtid, at gøre ham som en del af en strid blandt patientklagenævnen og afdelingen. Det er ikke hensigtsmæssigt. Samtidig med, at han har fået taget alle sine friheder, begynder John for alvor at ryge hash og tage heroin.
På trods af, at han er på en lukket afdeling, kan han sagtens få adgang til stoffer. Der er også en del hash på området, der er der. Hvilken betydning har det for behandling? Nå, det betyder, at de patienter, der misbruger, de bliver mere psykotiske og får større behandlingsbehov. Og det forlænger og vanskeliggør behandlingsforløbene. I januar 1999 flyttes John igen. Han bliver anbragt her på afdeling 31, hvor han får et tomt rum. John får ikke sin personlige ejendel med sig. Han skal gøre sig fortjent for at få dem udleveret. Det er en del af afdelingens politik. Igen bliver tvangsmedicineringen sat i vejret, og det bliver nu for meget for John. John, nu har jeg siddet og kigget lidt i dine patientjournaler, og det er jo ikke sjældent, at du truer noget af personalet på de forskellige afdelinger, du har været på. Hvorfor gør du det? Jamen altså, når man er på en afdeling og ikke ved, hvor lang tid man skal være der, altså, det kan jo være livstid for helvede. Altså indtil behandlersystemet siger, at er god for en, at man kan komme ud, så kan man bare være rundt og glo ud i luften. Og når de så tager ens friheder, så man ikke kan komme ud, så bliver man sgu sur. Og når de så vil tvangsmedicinere også. Altså prøv at forestille dig, hvordan det er at gå inde på en afdeling, og det er så solskinsvejr. Man kan høre festugen oppe i Vordingborg. Man kan høre, at de spiller musik op i byen. Og det eneste, man kan, det er bare at gå frem og tilbage på en gang. Så bliver man sgu sur. Og så, når de kommer og vil give en hug i røven, så bliver man sur og truer dem. Jeg synes, det er en meget godt i de her situationer at tage udgangspunkt i ens selv. Hvordan vil vi selv have det med at leve under de pågældende forhold? Og jeg tror ikke, der var mange danskere, der ville have let ved at skulle indordne sig under nogle af de fysiske forhold, der findes på vores psykiatriske afdeling. Overlægen tager alle friheder fra John på grund af hans adfærd. John stikker gentagne gange af. Han bliver hentet, og så bliver han flere gange bæltefikseret. De lægger bælten ned over en med sådan nogle knapper, de sætter på, som man ikke kan få af. Og så kan man bare lægge det og glo ud i luften. Og håbe på, at man ikke skal på toilettet. Ja, så må man gøre det på et bækken. Her får man altid smurt land i lort. I april 1999 gør John for første gang mere end at true. Han slår en plejer ned. Ifølge journalen forklarer John selv, at plejeren først havde sparket en stol væk under ham. John bliver igen lagt i bælte. Generelt gælder der jo for vores udadreagerende psykisk syge patienter, at et sådan udbrud af voldelig adfærd typisk kun er af minutters varighed. Det er de færreste, der har energi til at fortsætte det ud over et kvarter. Og det vil sige, at det er et spørgsmål om at have nok personale til at afskærme patienten, så vedkommende ikke gør vold på sig selv eller på nogen andre. Og det er praktisk muligt. Lægen dikterer til journalen. 28. april 1999. Patienten blev i går bæltefikseret efter et voldsomt voldeligt angreb på sin faste vagt. 29. april. Patienten er fortsat meget tændt og anspændt, og det er helt udelukket, at det kan tolereres, at han kommer ud af bælte. 3. maj. Patienten er fortsat bæltefikseret, oplyser ved stuegang, at han har fortrudt, hvad han har gjort. 4. maj. Ved stuegang i dag ligger patienten grædende i sengen og giver udtryk for, at han ikke kan holde ud at ligge i bælte længere. Bedyrer flere gange, at han ikke gør noget ved nogen mere. Opretholder bæltefikseringen. 5. maj. Patienten er fortsat bæltefikseret, nu selvdestruktiv. 7. maj. Patienten har ved en fejl fået 30 mg cisordinol i stedet for 6 mg. 11. maj. Vi opretholder bæltefiksering. Efter 21 dage uafbrudt i bælte, bliver John den 17. maj fastspændt i en bil og kørt til sikringsanstalten i Nykøbing Sjælland. Det, der skulle have været en behandling og ikke en straf for John, er endt med, at han er blevet placeret blandt landets farligste fanger. Vi besøger John igen i sen efteråret 1999. Det er 2 måneder siden, vi har været her sidst. Prøv at fortælle mig, hvordan du har det lige nu. Jeg har det ikke så godt. Jeg har været spændt på nulstuen siden sidst. Hvad er nulstuen? Det er en stue, hvor der kun er en seng, og så er der ikke nogen farver.
Det er 0 påvirkningsstuen, står det for. 0 påvirkning. Hvorfor har du været der? Fordi jeg troede med selvmord. Hvad er det, der er så slemt lige nu? Det er, at jeg ikke kan komme hjem, jo. Nu vil jeg gerne hjem. Jeg vil godt hjem og holde jul hos min mor og min far, ikke også? Men det kan være, at jeg skal holde jul heroppe på sikringen, og det vil jeg ikke rigtig bryde mig om. Hvorfor ikke det? Nej, jeg vil være sammen med min familie juleaften. Jeg bliver nødt til at brænde mig selv. For at holde det hele ud. Jeg har selv haft det sådan en gang, hvor jeg tænkte, at folk, der brændte sig selv, de var syge. Nu sidder jeg selv og gør det. Men nu forstår jeg, hvordan de andre har det. Jeg er helvedes til. Virkelig er helvedes til. Men jeg kommer aldrig ud herfra. Jeg har ikke nogen jævnaldrende, når jeg snakker med. Det har jeg ikke haft i mange år. Det er noget reelt lort ikke at have nogen at snakke med, når man er 22 år. Så vil man godt have nogen andre 22-årige, eller 23-årige, eller 24-årige at snakke med. Det har jeg bare ikke. Hvorfor ikke? Nu sidder jeg på sikringen, og de fleste af dem, det er gamle mennesker. De er kraftedeme meget gamle. Så de er meget syge. Du ser også meget syg ud lige nu. Jamen, det er jeg også lige nu. Jeg sover. Jeg er fyldt med sorg. Vil du gerne tage ansvaret for ham, selvom han har forvoldt dig skade? Det vil jeg sådan set godt gøre. Men jeg føler ikke så farlig er han ikke mere. Jeg synes sådan set, at den dom, han har fået, den er for hård for det, han har lavet. Fordi hvis ikke han var blevet dømt til en anbringelsesdom, så er han jo kommet ud inden for et år, ikke? Ja. Ja. Skulle vi besøge John? Ja, gå ind. Jeg er ked af det på hans vegne af, at han skal sidde sådan et sted. Altså, jeg føler ikke, at han hører hjemme der. Altså, jeg mener ikke, det er den rigtige medicin for ham at være anbragt. Han skulle have noget hjælp ude i samfundet i stedet for, tror jeg. Nå, tak. Hej. Hej, John. Må jeg gerne kramme? Ja. Længe siden jeg har heroppe, ikke? Ja. Men det er altså også, fordi vi ikke har nogen bil til, jeg kan køre i. Ja, det er jeg spørger. Hvis vi ikke skulle holde jul om Skine. Ja, og hvis jeg skal holde jul her. Om vi så kommer op til dig og holde jul. Og det gør vi. Jeg ved lige præcis, hvad for en gave Tommy skal have, men altså, jeg bliver nødt til at sige det, så han ikke selv køber den. Ja, der er bare noget, du lige skal vide. Det er, at vi er her ikke om aftenen. Vi må kun være der kl. 5. Så det bliver om eftermiddagen. Ja. Så holder vi bare jul om eftermiddagen. Mm. Det er jeg meget glad for, at de ville komme op i juleaftensdag. Sidde og pakke gaver sammen med sin familie, det er altså det bedste.
Jeg skal starte i skolen. Ja. Så vi tager op på personalemøde på torsdag. Ja. Og så kunne jeg starte mandag, hvis det var. Det bliver godt at komme i gang. Jeg glæder mig til det. Ja. Godt. John får det langsomt bedre på sikringsanstalten. Han får undervisning. Han skifter ikke konstant afdeling. Og det er ikke på noget tidspunkt nødvendigt at bruge medicinsk tvang eller bælte, i modsætning til, da han var indespærret på Amtshospitalet i Vordingborg. For patienter, og det gælder jo specielt de retspsykiatriske, som er langtidsindlagt, der bør vi i langt højere grad sikre nogle bedre fysiske rammer at opholde sig under. De burde kunne tilbydes rammer, som nærmer sig den måde, vi lever på i det normale samfund. Og det vil sige, efter min mening, nogle mindre enheder, hvor man har sit eget værelse, hvor enheden er indrettet mere som en bolig end som en institution fra det forrige århundrede. På sikringen er det umuligt at få adgang til stoffer. Den administrerende overlæge på sikringen må konstatere, at John har fået det meget bedre, fordi man nu giver ham en anden medicin end den, han fik på Vordingborg, og fordi han nu er ude af sit stofmisbrug. For 3 måneder siden, der så du ikke ud, som om du havde det ret godt. Nej, det er ikke noget. Der er sket meget, ikke? Ja, det er fordi, så har jeg fundet en helt rigtig medicin. Ja. Jeg har det ligesom jeg havde det nede på Vordingborg, da jeg ikke fik noget medicin. Og ikke fik nogen stoffer, så jeg har det bedre. Så du føler, at du er ved at være dig selv? Ja, jeg er mig selv igen. Det er jo også klart vores indtryk, at du har det godt. Så kan jeg også være tilbøjelig til at sige, jamen så har det været alene en stofpsykose, du har haft, ikke? Så nu er det første mål, det er at få ophævet farlighedsdekretet, komme tilbage til Vordingborg. Og hvor lægerne så følger dig nede i Vordingborg. Hvilke tanker gør du dig om fremtiden? Nå, jamen, jeg kunne godt tænke mig at finde en pige. Ja. Ellers ved jeg det ikke. Jeg har ikke rigtig nogen planer. Mit liv er noget lort. Det har det altid været. Det bliver aldrig bedre. Når jeg kommer tilbage til Vordingborg, skal jeg sikkert til at pumpes med medicin igen. Det er jo det, Vordingborg står for. Nu har jeg været spændende i snart 6 år. Så jeg gider ikke at være spændende 6 år mere her. Så en dag, når man kommer ud, så er man totalt social krøbling, fordi man ikke kender samfundet længere.